Joe Biden. Ya que sí, pero León. ¡Tené León! Hvorfor leder du efter julemanden? Jeg skal nok hjælpe dig, så tag det her kort. Kortet vil føre dig over til julemanden, men pas på, for der er mange forventninger på vej. Now, yes. Hej du der. Du skal svare på de her tre spørgsmål, og du skal have en af dem rigtigt for at komme forbi mig. Nå Michael, så er mit første spørgsmål. Hvad er 9 plus 10? What you know about rolling? Det er forkert. Det er forkert. Det er forkert, dreng! Er du dum eller hvad? Hvad farve er græsset? What's 9 plus 10? nu er vi nødt til at spise dig, dreng! Det var en god dag i dag. Fuck gjorde du? Jeg spurgte dig igen, hvad fuck gjorde du? Jeg skal have en hvid munder. Hvorfor det? Hvorfor en? Nej! Præcis, bro. Prøv at høre. Jeg går imod julemanden. Jeg har brug for den der, okay? Jeg ved godt, den sidste munder i hele verden. Jeg har brug for en mere end lige hvid. Jeg kunne ikke give mere end min fucking lillefinger på den fucking lorte julemand. Julemand. I har en næshule på. Selvfølgelig har jeg en næshule på. Det er jul, din bums. I gør det bare for pengene. Du må ikke have en næshule. Hvorfor pengene? Ja, at du skal ikke tjekke hvad. Nej, hvad fanden? Det er en gunner, siger jeg sådan. Du skal ikke banke mit bord. Kræft, dem ikke hakket i bordet, ja. Præcis, mand! Jeg skal starte af munden. Hørte den ikke lige, hvad du sagde? Jeg kan ikke stoppe det der vort musik. Jo, så giver mig 200 dollars. Har ikke penge. Lad mig lige få ind på dagen. Du kommer her, beder som den der. Beder som at slukke vores musik på vores kontor. Uden at du selv har nogle penge. Ja. Jeg synes, du skal gå herfra. Jeg forlader ikke derude den der munden. Hvad siger du? Jeg sagde til dig, at din rødhårde luder, at du skulle gå herfra nu. Jeg forstår, at han er mamma. Nej, stop. Op. Kom. Hvis du gerne vil have den her, gør. Så skal du besejre os i en rap battle. I en SoundCloud rap battle. Kæft, du er skidt. Nej, det her, det er Mikael, der skal klippe det her. Du skal ikke tænke på noget, det er hans store opgave.
SoundCloud rappers. What the? Ed Sheeran. Det viser at blive nogle sol af en YouTuber. Sol af en YouTuber. Og jeg er sej. Jeg har en video, hvor jeg viser, hvor jeg ser. Og den er sej. Det er en Budweiser. Skrrt. Budweiser. Budweiser. Skrrt. Budweiser. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper. Michael, you dumb fuck. Do you have any idea what the fuck you just did? You killed the SoundCloud rappers. Now I have to avenge them. What the fuck are you saying, you fucker? Time to die, bitch ass. Donda. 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 Say that you a lesbian girl, me too. Oh god, no, nah. Drake's music, my weakness, girl, fuck you dumbass. Say that you a lesbian girl, me too. Hey, say that you a lesbian. Michael, det er mig, coronamanden, superhelten. Du har glemt at spritte af under hele julekalenderen, og du har ikke haft maske på. Vil du dø? Hvorfor vil du? Nej! Michael. Du kommer aldrig. Du har... Fuck. Forstår du, hvor du ser ud? Ja, fuck dig egentlig. Fuck dig. Fuck dig, Michael. Fuck. Michael. Du har corona. Nu skal du til at blive aflevet. Ligesom Mette Mink aflevede alle minkene. Coronamanden, stop med at mobbe dit fucking luder. Den hellige ånd! Åh nej, den hellige ånd. Jeg fucking dør sikkert lige om lidt. Fucking dræber dig med mine laserbeams. Ny. Min søn. Hvem er Hjalte? Hvem er Hjalte? Han er efter mig. Jeg må gemme mig. LOL. Jeg er nødt til at blive tank. Jeg er til at tanke. Så steg der. Jeg skal se. Rudolf, please, giv den til mig. Nej, jeg ved ikke, hvor. Jeg ved ikke, hvem. Sæt en skam. Jeg ledte efter Rudolf. Ved du måske, hvor? Nej. Okay. Du husker intet, Michael. Hvad fuck er du nu? Jeg er... din onde tvilling. Vi er tvillinger! Vi er tvillinger! Hvorfor kan ham der ikke lide det? Ja. Jeg kan ikke lide mig, fordi jeg er på en lille og han er til nu. Og så mobber han mig.
mobbers. Du skal ikke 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 mobbers. What the dog doing? Okay, I'll pull up. Nu skal jeg hævn på Mickey, efter han fucking skød mig og næsten dræbte mig, men det er fedt. Jeg er nu en trold. Jeg er tilbage for at dræbe dig. Du har skudt mig 52 gange, så nu er jeg sur. Squid Game! Wake up. Hello, Zhang Guo. Now I have ice cream. I want ice cream. But it's Speed and Adventure. You ice cream. A few moments later. Nej, jeg får corona. Jeg kan corona, mand. Corona. Det var ikke meningen, at jeg skulle dræbe corona, mand. Jeg har by the way fået nyt drip. Kan I lide det? Men hvorfor dræbte de corona, mand? Han ville bare dræbe jer. Der er ikke noget galt med det. Skød mig igen. Mo shindeiru. Du ser hvad fuck det der. What? Det er fucking løg. Jeg fanger dig ind, DJ, at du har lavet skattesvind for 2,5 kroner. Og hvis du ikke giver mig penge nu, så tager jeg din løn fra nu af og indtil du dør. Din. Osama bin Laden. Du fanger mig aldrig. Du spiller mig 2,5 kroner.
Du spiller 200 kroner. Du spiller like i 40. 200 kroner. Okay, I pull up. Ja, du skal få nogle vandekort, ja. Jeg er Stein Bakker. Jeg skal nok redde dig, Michael. Bare løb væk og redde julen sammen med Rudolf. How to skattesmid. Værste episode i julekalenderen, tror jeg. Og hvad så? For dine memes er ikke sjove, de er lort. Nej! Det er løgn! Det er så sjove! Det er ikke tøst. Mine memes er de bedste memes i hele verden. Umuligt! Lol. Hvad laver I? Vi snakker med hinanden. Hvordan? Det er med brillerne. Skal vi snakke med hinanden? Er det Secret Brille Society? Ja, hvordan vidste du det? Skolen. Okay. Kom lige brillerne på. Jeg kan høre jer igennem brillerne. Jeg fucking dræber dig, Michael. Jeg kan høre jer igennem brillerne. Jeg fucking dræber dig, Michael. Bintilling. Jeg kan høre jer igennem brillerne.
Paul, stop! Du må ikke gøre det! Du er så meget mere end det! Jeg har tænkt over det her længe, mand. Altså, det er bare for dårligt, at du er sexslaver. Du har mig! Skal vi giftes? Må jeg være din sexslave? Anton. Anton. Ja! Paul, der er noget, vi skal gøre. Vi skal besfri dem. Du har mig, Søren. Kom. Fandme på plan, mand! Velkommen til min shop, mand! Kom her! Jeg har brug for mig. Jeg skal dræbe julen, mand! Jeg har brug for våben. Har du våben? Okay, jeg har fået mega mange syge vær. Oh, fuck! Okay, Mikael, prøv at se her. Jeg har skaffet alt det her loot. Vi har slikpose. Vi har hver sko. Et årsforbrug af burger. Burger. Og så har vi også den her. Among Us. Og så har vi den her. Det er en ishockeytrøje fra Rumænien. Nu gør jeg ligesom de gør i TikTok. Drip. Og jeg har PS4-kontrolleren. Når du skal spille Rocket League. Rocket League. Rocket League. Rocket League. Rocket League. Welcome to my shop. Welcome to... Og så har vi... Astralis Kult. Astralis Kult, velkommen. Og så har vi min Off-White CD. One in a Lifetime Edition. Der findes faktisk kun en af dem her i hele verden, så den er meget sjælden. Welcome to my shop. Welcome, Michael, til min butik. Jeg har alle mulige ting. Min Off-White CD. Welcome to my shop. Hey Michael, velkommen til min butik. Jeg vil lige vise dig noget super sejt, bro, man. Jeg har fået mega mange syge nye ting, ikke? Right? Vi har fået alt muligt det her. Du kan se, jeg har burger. Trækant. Jeg har hørt, Michael, du skal besejre julemanden. Og til at besejre julemanden, der har jeg det helt rigtige værktøj. Jeg ved ikke, hvad det er nu, men jeg finder det lige. Welcome to my shop. Michael, jeg har det helt rigtige, hvis du skal have at besejre julemanden. Jeg har to par sko. De her sko, de giver faktisk... Jeg har et par sko. De her sko giver faktisk speed boost. Så du får plus 10 speed. Og det gør, at du kan indhente julemanden meget hurtigere. Den her ene sko er simpelthen den allerbedste sko, der findes i verden. Optaget af Archimedes, profeten, filosofen, matematikeren. Den er simpelthen... Den er lidt rød, jeg ved ikke. Welcome to my shop. Michael, jeg har det helt rigtigt for dig. Hvornår begynder Michael at skrive sin sop?
Hjalte, vi mødes igen. Hej, Michael. Vi mødes igen. Du har dræbt broderet. Og jeg kan ikke lide dig, eller din hårfarve, eller din mor. Vi har samme mor. Han hælder Hjalte! Du har besejret mig! Du slår som en lille missekat, men jeg slår som en kæp. Jeg skal komme til palet to årsag. Fuck mig. Jeg skal vide, hvad der sker, hvis jeg åbner den 24. før den 24. december! Hvad fuck? Michael, det her er min slæde.
Michael, din memes er lort. Michael, det er mig, julemanden, og det her, det er min kone. Skatter, kan du interessere dig selv? Jeg har julemandens kone. Hvad fuck er det her? Den her julekalender er fucking lort. Den får ikke nogen visninger, og der er ikke nogen, der kan lide den. Jeg er julemandens kone! Fuck det her. Jeg ved ikke, om han blev personligt angrebet lige. Julemand. Vi er ude sindelig. Du kan min mus for lort. Hvordan dræber du nu? Michael, din memes er lort, og det er tid til at slås, men ikke her. Lad os tage på Nordpolen. Michael, du kan ikke dræbe mig. Jeg er julemand. Du sagde, min memes er lort. Og der er ingen, der siger, min memes er lort. Shifu didn't teach you that. Nope. It's caboose. Hvem er det bare du for? Hvem er din chef? Michael, jeg er ikke skurken. Du ved ikke, hvad den rigtige skurk er i stand til. Du skal være bange. Han går efter dig, Michael. Han går efter dig. Løb. Hvem er det? Mark Zuckerberg, min ærkefjende. Hvad fuck med du, Mark? Hej Michael. Endelig har jeg fanget dig. Dine memes er så lort, og vores server kan ikke tage det. Fuck dig, min memes er ikke lort, men din fucking luder, man tager den tilbage. Fuck dig. Slå ham lige. Fuck du? Det er løgn. Jeg tror ikke på det. Instagram kan simpelthen ikke håndtere så meget lort på en gang. Nej. Jeg og din fucking idiot. Nej, ja. Sæt tilbage, din fucking lizard, man. Fuck dig, din fucking lizard. Jeg tror ikke på dig, man. Fuck Facebook. Facebook, det er lort. Det er ikke, der bruger Facebook mere. Man kunne trælle mig i gang med de fucking mennesker, der er til minion memes, man. Fuck dig. Slå ham lige igen, Ua. Lad være. Fuck dig. Kast lige dem der efter ham. Ah. Det er Det er din sidste tid på jorden, Michael. Lad os tage hen til hvor det hele startede og afslutte det hele der. Du har ikke en chance. Michael. Det var her, du filmede dit første meme og lagde det ude på Instagram. Dine memes ville blive slettet med dig. Du er spild af oxygen, og der er ingen, der kan lide dig, dit fucking svin. Sæt tilbage, din fucking lizard, man! Så det nok, Michael.
Du har overrasket mig. Jeg troede, at du var en lille svag kælling. Enden er nær. Michael. Lad os slås som rigtige mænd. En ved en mig, din luder. Fug dig. Michael, der er ingen vej ud. Jeg er ikke stærk nok til at besejre din underlige humor. Men det slutter her, der kommer ikke til at være flere, som ser dine memes. De ville dø samme sted som dig. Lige her. Du har overbelastet vores data, og det hele eksploderer nu. Jeg skulle aldrig have mødt dig. Vi ses på den anden side, din fucking luder. Too late, isn't it? Mr. Blue, I have to go now, darling, don't be angry. Know that you're tired, know that you're sore and sick and sad for some reason. So I'll leave you with a smile, kiss you on the cheek and you will call it treason. Thank you.
Well, that's the way it goes some days. A fever comes at you without a warning. And I can see it in your face. You've been waiting to break since you woke up this morning. Mr. Blue, don't hold your head so low that you can't see the sky. Mr. Blue, it ain't so long since you were flying high. Mr. Blue, please believe me.